I dag skal vi lave et kort, der kan bruges til mange lejligheder, og det er meget simpelt at lave. Det, der skal bruges, det er en kortbase, en baggrund, hvis man ønsker det, og for eksempel nogle små elementer. Jeg har gjort det, jeg har lavet en lille blomsterudskæring fra noget filt, og det er noget af det filt, jeg har fået i min Studio Calico pakke, som jeg fik for lang tid siden efterhånden. Og så har jeg lavet en lille cirkel til at lægge ovenpå. Og jeg har brugt nogle stempler, som man jo kan gøre valgfrit, hvis man vil, og man kan jo skrive, hvad man vil også i kortet. Det kort her, det har jeg lavet meget simpelt til brug til mors dag, fars dag, eller bare et simpelt takkekort. Så det første vi gør, det er selvfølgelig at finde den base, man vil have for foldet kortet, som man nu gerne vil have det. Det kan jo både være almindelig og kvadratisk, og hvad vi ellers har. Men så skal vi have sat baggrunden fast, og jeg har taget sådan et grønt bladmotiv her, som passer godt til min base. Så jeg sætter engang dobbeltklippende tape på. Og man kan jo selvfølgelig også lime det her fast, hvis man ønsker det. Den baggrund, jeg har, det er ikke tykkere end almindelig papir, så derfor føler jeg ikke, at lim vil være det bedste at bruge. Lim, hvis det er, at man ikke får lagt det ordentligt, eller hvad skal man sige, for hvis man får lavet for tykt lag eller for tyndt lag, enten så bliver det bølget eller bulet, fordi at lim jo er meget våd, og det suger papiret, eller hvis det er for lidt, så falder det af, så sidder det fast, og så lige snart man bevæger kortet, så begynder det sådan at ikke krakelere, men at slippe kortbasen, og så på den måde egentlig ikke sidde fast alligevel. Så jeg får simpelthen givet noget her på alle sider. Og jeg giver det også altid lige noget inde i midten her, for at være sikker på, at den også sidder fast. Sådan så det er, at når det er, man vipper kortet, eller får det bøjet lidt eller noget, at det ikke sådan sidder og buler op, fordi det kun er siderne, der sidder fast, og så retten sådan, det kan bevæge sig. Så skal vi bare have pillet bagsiden af tapen her engang. Og der er det vigtigt at få den ende, man vil rykke tapen, eller bagsiden af tapen på, til at sidde godt fast. Sådan en dobbeltklippende tape, det kan nemlig godt drille, og så egentlig være noget svært at få den her beskyttelse af fra. Jeg har i hvert fald oplevet, at det kan være noget af et trick, og så få lov til at pille det af en gang her. Det kommer sikkert også an på, hvad for noget tape man har købt, fordi det jeg bruger nu her, det er bare noget billigt noget, jeg har fundet. Men jeg tænker, jo mere kvalitet der er over det, altså jo dyrere det er, jo bedre vil det højst sandsynligt være. Det er noget, jeg skal eksperimentere lidt med, og så prøve nogle forskellige ting, indtil jeg finder det, som jeg synes, der passer til det, jeg laver. Man kan jo have forskellige ting, som man kan lide frem for andre ting, og sådan er det jo helt klart også med sådan nogle hobbyting. Der er nogle mærkestempler, jeg ved, dem skal jeg holde mig fra, og der er nogle mærkestempler, som jeg ved, det er bare det bedste, og det er dem, jeg skal købe, fordi det virker bare. Og sådan vil det jo helt sikkert være med andre produkter også. Så det jeg gør nu, det er, at jeg sætter baggrunden på her, og får det gjort forholdsvis lige, som jeg havde tænkt mig. For sørge for det, for sat så godt fast. Sådan der. Det næste, det bliver så mit pynt her. Jeg har brugt min Big Shot til at så skære blomsten ud og cirklen ud. Man kan jo bruge andet end det selvfølgelig. Man kan skære det ud i hånden, og selvfølgelig kan man bruge en stansejern også. Og igen, hvad form, hvad farve man vil, som man nu synes, der passer sammen. Nu har jeg jo et meget grønt tema, og jeg vil gerne have blomsten hernede, eller mit pynt, til at så stå lidt ud. Så svage farver har jeg taget til base og baggrund, og så en stærk farve til blomsten her, og samtidig brugt filt for at skabe lidt kontrast. Og så ellers en helt modsættende farve
igen for at vise, der er altså noget her, du skal se på, og hvor jeg så har stemplet for you. Så vi sætter tingene sammen her, og jeg har bare noget ganske almindelig flydende lim, som jeg bruger til det her. Og der kommer bare lige noget på her. Og fordi jeg har brugt karton til den del her, så gør det ikke for mig noget at bruge flydende lim, fordi kartongen suger ikke limen på samme måde, som hvis det var papir, at man gjorde det på. Samtidig, filten den er lidt grov, så der kan limen hæfte sig godt fast. Så jeg får lagt den på her, og jeg prøver at få det centreret lidt her. Hvordan blomsten vender, det er jo sådan set underordnet, fordi det hvide skal jo bare passe med, så der er nogenlunde samme turkise kant rundt, og så er det jo ellers det, der bliver sat på bagefter også. Sådan der. Og vi vender rundt og giver blomsten her noget lim også. Og så skal den jo ellers bare sættes på, hvor man ønsker det. Og sørge for, at det hele det ser nogenlunde lige ud. Sådan der. Det var simpelthen kortet for i dag. Simpelt og nemt, og som sagt, det kan bruges til forskellige lejligheder. Nu har jeg skrevet for you hernede, så det kan jeg bruge både til morsdag, farsdag og som takkekort. Man kan jo også sagtens sætte noget til lykke eller andet derpå, sådan så det kan bruges til fødselsdag også for eksempel. Eller man kan lave det i et lyserødt tema, og så skrive love for eksempel, og så bruge det til valentinsdag eller til en anden mærkedag. Tak fordi I så med. Jeg håber, I vil tilmelde jer min kanal. Følg gerne min blog, og følg mig endelig også gerne på Twitter og Instagram. Der er links nede i bunden, sådan så I kan se, hvor I kan finde mig henne. Må I have en kreativ dag. Hej.